just gonna be here. Okay, well, if Kessler came out of fit. Hello. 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 Oh, we spawn in jungle. Hello, new van. Yeah. Igen? Ja. Yeah. Men den har den... Det er det, jeg falder. Det er du i gang med lige nu. Jeg ved ikke om det er fordi, jeg ikke har haft en verden, jeg vil være i nu. Så hele verden har bare død efter et sekund, og det gider jeg ikke spille ind på. Så nej, så har jeg været nede i 30 minutter, så dør jeg, og så kan jeg ikke komme ned igen. Derfor prøver jeg at finde en verden, jeg godt kan lide at være i. Ja. Yeah. Hvad hedder den? Allerede 7. Yes. Jeg skal lige sende op, alt op. Okay. Hej, Bobby Bob. Bobby Bob. Kan vi huske ham? Jo. Bobby. Nå, jeg er en lille zombie, ja. Han er sød. Jeg synes altså ikke, at holde ham sammen til turbogen. Nej. Det er stadig lidt sødt. Han kan holde fucking godt ind i et bur. Med glas. Jeg synes, at det er stadig lidt sødt. Men kærlighed er bare fjernet kærlighed. Er han sandet i hullet, eller har du gravet ham op, eller hvad har du gjort? Nej, jeg har gravet ham op og kravet ham der. Ej, det er lidt noget, jeg spawner i en jungle. Det er jeg ikke rigtig vildt med. Nogen også? Jeg tror ikke, at jeg ikke bliver igen. No. Hey. Kan du høre mig? Yes. Jeg tror også, det er nok af mikrofonen. Fordi at... Jeg kan ikke høre det igen. Hvem er loven?
And panda. Der gehört again. Jonas? Was ist so? Hallo? Kann du hören? Ja. Ja, ich gebe die Bande jetzt nicht. Okay. Dann wird die Hände das Spiel. Und dann wird das schwer. Fuck, merkt es. Ja, ich bin so hell bei uns. Snip-Biom og Jungle. Jungle er ikke det værste. Nej, men stadigvæk. Det er bare irriterende, at Jungle er altid så store, og man kan jo aldrig finde ud af det. Det er fedt at bygge hus i Jungle. Det er rigtigt. Ligesom det vi har. Ja, det er voldfedt. Jeg har et halvt hjerte tilbage, da jeg hoppede ud fra et træ for at lande i vandet. Så er det lige, du landte i vand? Nej, jeg prøvede at rømme i vandet, men det, jeg ramte lige sådan af. Man kunne kæmpe. Mm. Prøv at være ved at dø. Jeg er i Nether lige nu. Ja, okay. Jeg er i gang med at bygge mit hus dernede. Et hus dernede? Okay, det... Nej, men du ved jo, altså... Base. Ja. Ja, men jeg lavede den ret stor. Okay. Men der er sådan nogle steder, hvor der er sådan nogle lavahuller. Og der bliver ved med at flyde med lava, og det går fandme hurtigt ned i det her. Jeg bygger altså med cobblestone, fordi det er klart gas, kan ikke eksplodere dem. Nej, men det er også jeg gør lige nu. Og så når jeg finder en Nether City, så Nether City. Fortress, ja. Ja, Nether Fortress. Så laver du ud af det der omhuset der. Ja, ser bedre ud over det beskytter lige så godt. Mm, det var altså også bedre materiale. Det kan ikke springe luften. Jeg tror faktisk, at jeg vil lave en base under vand. Det er fandme også langt siden, jeg lavede sådan noget. Tror også, jeg vil gøre. Tror også bare, det bliver lidt svært. Nej, det er det faktisk ikke. Det er, du skal bare... du skal starte med et rigtig lille hul. Og så skal du bygge videre for det. Det er nemlig sådan. Ellers så skal du tømme hele vejen for at skåre hele. Jeg tænker sådan, at jeg laver nærmest en elevator ned under vandet, ikke? Og så laver sådan en gang ud under vandet, og så kan man sådan kigge ud, og så er det lavet glas, så man kan se det. Jo, din gas kan holde din kæft. Take it easy, Jamal. Double up and high.
en af de der netterslange skulle lige være skubbet ned i lave. Ej, jeg var på søs. Og når han kommer sammen med Pillager, jeg vil lige være ramme ham. Holy shit. Så pisse irriterer de der netterslange, så de kan også skade, selvom de er små. Ja, nemlig. Det værste, de er faktisk fucking overpowered som slange. Ja. Er de over det hele? Simpelthen netter. Ja. Det er klart, at de er sådan en slange, så. Ja. Men de er jo lige ved at skubbe ned i lava. Og så, efter det, så kommer der en pigmand lige ind foran dem, og de vil have hakket ham. Jeg synes, det er en ny pigmand på en måde, om du ved. Alt det har gjort, er bare lavet dem kæmpe ører, seriøst. Ja, jeg synes, det er så grinerende. Hvis bare, så er det ikke noget, de lavede op på. Forstår dem ikke. Hvad var pointen, jeg lavede op på dem? Nej, jeg forstår det heller ikke. Det er sådan en ting, man bare ikke lavede op på. Og så med, at der er en ting, der er bedre end fucking diamant. Ja, så det giver ingen mening. Jeg føler ikke, det skulle være bedre, for det skulle være sådan en under eller et eller andet. Eller kunne gøre et eller andet. Ja, eller måske sådan lige så god, men den har en feature, som diamant det kan. Ja, måske den kan ikke dø i lava. Det tror jeg ikke engang, det kan. Dø i lava, sådan? Altså sådan mist, altså brænde op i lava. Ja, jeg ved godt, hvad du mener, men det er... Det lyder bare ikke så godt. Men der er bare sådan én ting, som det andet ikke kan. Ja. Men ja, lige om lidt, så går jeg i gang med at grind efter Ender Pearls. Nice. Jeg glæder mig allerede. Men den her, så tror jeg, vi gennemfører hele spillet med også at klare Wither. Nej, jeg klarede rigtig den. Jeg har aldrig klaret Wither før. Har du ikke? Damn. Hold med snyd. Aldrig sådan noget rigtig klaret. Det er heller ikke. Jeg har altid givet mig selv ting, eller et eller andet, så kæmpe ud. Ja, nemlig. Det er så fucking fedt, at de slet ikke sned på den der verden, vi havde på min PS4. Altså jo, for at skaffe ting igen og for at bygge huset, men det var også det. Ja, vi mindes jo så også bare med materialer, vi fik. Ja, ja. Også det der med, at vi jeg vil fik meget Cloud Ender Dragon uden at snide også, det fandme også fedt. Ja. Yeah. Og vi sad og spillede til klokken 7 om morgenen. Åh ja. Tiden fløj søs. I det første øjeblik var klokken 3, og så den næste var den 7:30. Ja, ja. Det var altså også en god overnatten. Yeah. Var det ikke også der, vi spillede Nerf? Jo, næste morgen, jo. Nå, no, der er en lille zombie piglet ned i min base. Han hopper rundt. Han hopper og danser. Men du er nemlig glad til den løft, fordi du var fra min grineren. Ja. Det er faktisk fucking nice, den base, men den er ikke færdig nu. Jeg er i gang med lidt guld til. Kan du huske, at der er jord, der er sådan, ikke netterrack, men det nye jord, der er i nettet, det der bror, jeg synes, det ser rigtig fedt ud som guld. Nice. Og du kan jo meget godt til at cobblestone, og så bare det. De her mobs, den er kort, ikke? Fuck, hvor giver det mig stress. Jeg er nødt til at dræbe de her to mobs, hvor de sidder. Jeg kan ikke lægge guld for. No. Ikke baby, eller? Ja. Nej, men jeg behøver lidt. Phew. De følte sig heldigvis. De så svære, så så var de væk. Jeg har stadig blivet stensvær. Ja. Ja, jeg får lige lov på det. Jeg har fået for meget jern. Jeg har 24 jern lige nu.
Nice. 25. Nej, ikke mere. 26. Jeg stopper. Sak. Nå, jeg kunne også for mig. 30. Det der, brugte du bare lige en. Jeg sagde 30. Smed åben. Jamen, var det ikke også en brugte du lige smed åben? Nej, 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 nej. Var det ikke? Nej. Jeg sagde bare 30. Nej, men det, lige før der så lød, så var ordentligt brugt. Nå. Hallo. Jeg er også så glad for, at min mor kom hjem med chips i dag. Jeg var sådan der, tak mor. Sådan der, overrasket og virkelig glad. Det smager også godt. Jamen, det er min yndlings Doritos. Sweet chili? Ja, du kan huske det. Ja. Er det også din yndlings Doritos? Jo. Er det din yndlings chips? Ja, jeg kan ikke se, om nogen andre der er bedre. De smager fucking godt. Legit. Og det der med, at de her er sådan lidt sure. Ja. Halvdelen kul der, halvdelen mit iron der, halvdelen af mit anden kul der, halvdelen af mit. Jeg tror, at når jeg skal fight Ender Dragon, så tror jeg, at jeg tager fuld Netherite og... Tager du fandme bare stream? Ja. Jeg skal se det, når du gør det. Ja. Men den er, jeg kommer ikke til at snide på den mere. Jeg tror, at lægge sig dør, så jeg tror ikke, jeg kommer til at kvinde den mere. Hvor er det, bliver en fucking regnbær. Gør den bare? Mhm. Det er også værd. Vi gør lige for enden af klunkerne, altså højre, venstre, syd. Og så ind mod under. Jamen det er også rimelig lortet sted for mig. Jeg kommer til at have fuldt Netherite ting. Bortset fra skovl og økse og hose, ikke? Så svær og pickaxe. Og så fuld armor. Men det burde egentlig ikke være så svært. Jeg skal jo, altså 8 blocks, det er alligevel to ting. Yay, jeg har 2 likes på min stream, men der er kun en inden, og det er mig selv. Men hvordan fanden er der så 2 likes? Der er nok bare en, der kommer ind for at like. Nå. Yay. Kan du ikke have ikke, hvis bare lige skriver en kommentar om det? Æb. Stadig glad. Jeg var inde og tage din stream. Like. Og så fik jeg lyst til at spille. Nå, du var inde. Jeg ved ikke hvordan man liker, hvis jeg ikke kunne like. Like en stream? Nå, det var Twitch, eller hvad? Ja, jeg vidste ikke, man kunne. Nå, jeg streamer på YouTube lige nu. Nå, ja, det vidste jeg ikke. Kom lige ind og like, sådan så jeg får et tredje like. Jeg kan godt lide at holde for likes. Det er fedt. Ej, jeg havde de der caves, ikke? Hvor der bare fuck meget vand. Ja. Eller de der caves, ikke? Hvor de er så fucking nøje, hvor der er skeletter over eller sådan. Ja. De der, altså jeg plejer ikke at gå ned i caves. Jeg plejer at lave stripbind, som jeg siger. Altså hvis der kommer en cave, så undersøger jeg den. Og hvis jeg har mod på at tage den, så tager jeg den. Men som regel, så tager jeg den ikke på grund af, men jeg dør næsten altid. Ja. Jeg har fået fuldt jern i os nu, så... Nice. Og du har gået... Jeg har stadig ikke min gold chestplate. Jeg har ikke lavet arbejde den. Jeg har stadig ikke min gold svær. Det er stadig ikke min økse helt fra starten. Hvorfor? Hilt. Må jeg måske se? Ja. Ja, ja, alle klar. Det er kilds. Hvad? Jeg tager min mor. Kilds. Jeg skal hilse fra Jonas. Var det hyggeligt? Ja. Han har haft en fin fest. Ja. Så der er en grund til, at lyset er tæt, far. Åh, det er middags. Åh, nej. Skal I skole i morgen, ikke? Ja, jo. Ja. Godnat. Godnat. Vi skal i skole i morgen, det ved du godt, ikke? Jo, det er det, jeg siger.
Nå, okay. Sagde han lige, er du sikker? Ja. Hmm. Han er naturligvis ikke. Jeg kunne lige sige... Jeg har en cobblestone, mine. Du kan have mig en cobblestone. Ah. Det er så mærkeligt, når man mangler cobblestone, men det gør man virkelig nogle gange. Ja. Yeah. Noget, der egentlig er smart at gøre, ikke? Tag til nether bare for at få blocks, fordi det er så nemme at tage. Ja. Ej, mit hus er så fedt. Det er sådan... Jeg synes, det er meget fedt. Og så er der sådan en lille hus ved siden af. Nice. Gå ind og like på stream. Nice. Nej, jeg troede, det var guld. Nej, det var mærkeligt, men det var bare guld. Det var noget ved lave, det punktet. Guld også. Nå, men zombie-piglen er her stadig. Han gik lige ind på min hakke. Shit, hvor var jeg til på at hakke med en. Jeg er ikke så meget bange for, at jeg har nærgået ham, men jeg er bare bange for alle de der modder, der kommer efter mig. Oh. Så jeg er lige modder der. Ja. Yeah. Guld. Jeg elsker at få guld. Så rart. Og så meget. Hallo, hallo. Nej, nej, det er det hacks. Jeg skal lige tage dem alle, så siger det. Okay. Jeg fik de 9 stykker. Åh, oh, hvor fedt. Det er jo også lige med et gabble. Ja, yeah. Er det ikke blocks, man skal bruge egentlig? Nå, nej. Okay. Ja, men hvis du skal have en enchanted, så er jeg ret sikker på, så skal du have en. Ja, jeg ved bare ikke, om man kan. Ja, yeah, hvis man kan, så... Nej, jeg tror ikke, man kan. Jeg tror ikke, man kan lave det. Jeg husker bare en gang, så får man seriøst de der, hvad hedder de? Det er ikke ingots, men dem, der er under dem. Til at lave nuggets. Golden. Ja, til at lave golden, og man må også blocks en gang. Den kan jeg også godt huske. Jeg tror, det var sådan lidt, de har haft det ind, og så har de fjernet det igen og sådan noget, så der ved du faktisk ikke. Ja. Jeg tror, jeg går op for den her cave, nu jeg føler mig ikke sikker her. Nej, men det... Selvom at der har været, måske ikke været diamanter eller noget, så hellere, at du mister ud på nogle diamanter, eller at du dør. Ja. Yeah. Sådan har jeg det. Når de danser! Vent, der er mere lava. Okay, der var ikke noget der. Det var bare en død end. Så er nogle mobs, der er en creeper, et skelet, og der er en zombie. Hmm. Og en edderkop. Det er jo alle de gamle mobs. Damn. Det er alle med job. Spring luften, creeper. Du tør ikke. Tør du se her? Hør. BOOM! Jeg vil lige... Ah, okay. Jeg prøver lige at få creeper til at springe alle de andre mobs, men der skete ikke noget med dem. De 5. Wombo combo! Puh, jeg var død der. Jeg skal også sende et billede af mit netterhus. Ah. Jeg kommer også til at have et hus i end og et under vand. Mm. Det skal være lidt ligesom Luke the Notable. Ja, bare have alt. Ja. Ja, og så skal jeg have gangen hen til mit vandhus og alt sådan så. Sådan tid sikkert. Mm. Mit netterhus er faktisk voldsikkert. Jo, oh, det er en slime. Jo, lige når jeg siger... Nej, slime nakkede mig. Hvad med? Nej, hvordan fuck kunne den det? Nej, der var lavet noget. Mor, hvad er det? Please ikke sige, det er godt stykker. Hvad vil han? Ja. Men hvad? Det der, det... Det skal du lige der, hva'? Det er din far, der sagde, han ville hellere have besyr. Det er fordi, at han havde de øjne eller et eller andet, ikke? Så min mor, hun ville give ham så nogle salvandstrupper i øjnene, ikke? Og så sagde han, jeg vil hellere have syre i røven end salvand i øjnene. Jo, det gør ikke engang ondt, at jeg selv vandt i øjnene, men... Det er jo ikke, hvad jeg mener. Ja, godnat, mor. Mor. Kom med en snack. Okay. Kom lige med en snack. Please. Nej, kom med en snack.
Kølekoppe, og så sagde jeg, kom med en snack. Kom med en snack. Nej! Hallo, Matti. Piklen har nakket mit armor og mit sværd og min skovl og sådan noget. Så jeg er nødt til at dræbe den. Nice. Jamen, det er jo rift, der, og så kommer alle de der efter mig. Bliver de ved med at være efter mig egentlig? Indtil du dør. Jeg er ret sikker på. Altså bare... Nej, bare lægge alle dine ting i en kiste, og så bare lad dem dræbe dig. Det er også sikkert, det er også sikkert. Drop og drop sådan der. Jeg står bare nede i en cave og venter på, at tingene er klar. Wombo combo. Jeg forstår ikke, hvorfor karaktererne blinker nu. Hæ? Altså hvis du går... Nå, men, de blinker helt sygt. Gør de? Ja. Tak. Du giver mig ikke snacks. Jo, du har. Jeg kommer med. Hello. Jeg kommer op fra min cave. Så jeg lige screener dine ting. Gør du det? Fuck, sker der søst? Nå? Ja, sådan der. Fuck, det er mærkeligt bare helt sådan ikke kan høre mig. Mm. Men hvad er det, du vil have? Hallo? Jeg kan ikke høre dig, men jeg vil gerne have screenshot af dit hus. I Nether og, hvad hedder det, derhjemme.
Ja, sådan der. Hvad? Seriøst, what the fuck?
Hallo? Maddie? Ja, sådan der. Okay. Når jeg skal vise et billede, så går jeg ikke create det, fordi det er også ja. Men lige om lidt på lige. Jeg synes, det er rimelig fedt, det her. Ja. Jeg har sådan en værelse, jeg har hver værelse af 8 blocks langt, så er det, det er 16 gange 16, og så har jeg det værelsen op i 8 gange 8. Okay. Ja. Værelsen er blevet op i 8 gange 16. Nice. Mhm. Taget, ikke? Det er de der træer, der er agtige. Det er det, jeg bruger. Fordi det ligner lidt planker, så hvis man lægger det i den rigtige retning. Ja, så... Ja. Det ser rigtig flot ud, faktisk. For et netterhus at være, så er det rimelig nice. Okay. Jeg kan ikke finde den hjem. Igen på den verden, som jeg har været inde i længst tid, ikke? Hvor jeg også har været inde i Dragon og sådan noget, ikke? Og så gik jeg ned igen for at få nye lytre. Og jeg kan ikke finde hjem igen. Jeg kan har ikke koordinaterne. Oh fuck. Fucking fuck. Og jeg lavede et fucking hus, jeg brugte fucking lang tid på. Lige nu er jeg kreativ bare for at finde hjem. Det er så pisse irriterende. Jeg ved noget. Ja. Det er i hvert fald den modsatte retning af, hvor et året er. Øj. Det er alt, jeg ved. Ej, det er irriterende. Vi skal bare lave en... Ej, jeg gider bare ikke lave en ny. Du får et billede, når når det er færdigt. Ikke detaljeret, men... Når taget er på. Jeg har også lagt gulv, og det ser fucking nice ud. Okay. Og I gjort sådan, så at det kun er mig, der kan komme forbi. Altså sådan... Min portal. Okay, nice. Det var meget smart. Jeg har faktisk dør imellem værelserne. Årh, fuck, det er til mig, jeg kan finde hjem seriøst. Kan jeg godt forstå. Det gør til os. Fuck, det er til bare den sted. Så begynder jeg bare at bygge. Så starter jeg på en måde forfra. Ja, men sådan, jeg starter på en måde forfra, så jeg kunne lige tænke på mig, jeg har. Ja. Ja, så hvad havde du i de der kister? Noget godt? Diamanter eller sådan noget? Omkring 2 stacks diamanter. Au. Mm. Det var godt nok glad meget netherite her. Ja. Min netherite pick er ikke så snart død. Ej, for noget om. Den er under halv liv. Au, din gas, man. Du skal jo skyde ild på mig, vel? Spad. Du skyder bare sådan en ildkugle lige i krøden på mig. Så er jeg brændt. Nå nej, jeg havde min fire protection på det. Jeg har stadig min plate på. Jeg har ikke lavet om på nogen af mine tools, bortset fra mit svær og min pickaxe. Det er det eneste, jeg har lavet om på. Så ved man, at man er en god Minecraft gamer. Ja, eller en heldig, der får 3 diamanter, den ligesom er lukket ind. Åh, shit, man. Ja, den der er nu. Ej, jeg ved ikke lige, hvad der er sket der. Lukker bare, at jeg har 3 diamanter. Det er første, jeg har jeg plejer altid at være uheldig, som sådan, men det er jo ikke noget nyt for dig at høre på. Nej. At jeg er uheldig i et spil, fordi at det er jeg faktisk. Eller fuck it, jeg kan godt lide den her verden, så derfor tager bare et sido fra dem. Tager jeg et billede af sidoet, og så skubber jeg en ind af dem. Det er slet irriterende. Jeg har lagt tag i det ene værelse nu. Okay. Hvornår? Noget der er fedt, ikke? Det er, at der altid er lys noget i netter, men noget andet dernede om. Der er lyset sådan mørkt. Ja. Yeah. Jeg skulle have til at sætte en fakkel. Jamen jeg gider ikke have en fakkel. Nej, hvad er det? Ja, jeg nakkede en gas, men en ildkugle. Nå, du skød ildkugle tilbage. Mhm, jeg lige skudt på en base, og nu endelig så fik jeg lige krogen på den. Det var sådan, der skød lige krogen på mig lige før.
elsker, det er den, der genererer dem og sådan noget. Den kan jeg... jeg dør ikke af dem direkte, vel? Sådan, jeg får den lige... Den bliver ramt en gang. Dør. Nej, men synes, brugerne ikke har taget på endnu, så bliver ved med at hoppe slime sig ned. Ej. Og skal ikke sådan dræbe dem af de der fucking kæmpe slimes. De er så store, de overhovedet kan være. Ja, de pisser til dem. Ja, der giver mit svære stykke. Mit svære kan lige støde. Åh, jeg rullede. Nice. Det var da mit fucking gode svær, altså. Ah, nederen. Det er mit stensvær. Ja. Det var sjovt med det. Det er bare lidt komisk. Der er slet ikke ændret på det. Svært, jeg kom. Det er en til fucking gæst, altså. Løse. Hey, ikke kalde folk bøsser, din nar. Jeg vidste, du ville sige det, og det værste er, at det vidste jeg bare så meget, du ville gøre. Sådan. Rigtig meget nær. Rigtig, rigtig meget nær. Jeg sad og ventede på, at du ville sige det. Jeg tror, jeg vil have hus og flat etager. Virkelig. Så jeg kommer til at være fire værelser. Okay. Det hedder Maddie, du kunne faktisk godt komme ind på den her verden, hvis du vil. Det kan godt blive vores nye verden. Ja. Hvis jeg er ikke engang særlig god i det. Helt synes, det er jo faktisk, jeg har bare god hus. Jeg har lyst til at prøve at join igen, ikke? Vent, har du, prøv lige at gå ind på multiplayer, ikke? Har du så stadig den til invite only eller friends? Jamen, det er altså friends. Hvad? Du kan bare prøve at sætte den til invite only, og så prøve at invite mig. Det gør jeg lige, når jeg har ambi for den her, så den er skudt på den måde, end jeg kan skudt. Ja. Er det godt, at mit tag ikke er fire resistant, eller det tror jeg bare. Den er gang skudt fandt skud på mig nu. Damn. Ja, det er fandme ikke, det er ikke fire resistant, det her. Lige så har jeg fået mit tag, så kan den ikke se mig. Så er det fint nok. Jeg synes, der er en fucking slime over med igen. Det mangler sådan, der kun 10 blocks eller andet, og så er det dækket af, og så hopper der en slime ned. Fuck for noget. Og så begynder gas at tage til det går stille ned. Men hvis ikke gasen kan se mig, så skyder den jo ikke på, så det er fedt. Men så, fordi jeg laver jo to etager, ikke? Så det øverste kommer til at være en cobblestone eller netherrack. Okay. Jeg overvejede at bygge noget hus og træ, men så kom jeg i tanke om, at jeg var i netter. Sådan er det, jeg har lagt taget på os. Vi vil også have interiør. Hvad? Indenfor. Vi vil også have interiør, altså indenfor. Ja. Jeg prøver lige at invitere dig. Okay. Jeg gør lige om lidt, så hvis jeg kan. Okay, god start. Jeg kan invitere. Okay. Jeg vil prøve at invitere mig igen lige om lidt, det er bare lige gud min egen verden. Prøv at invite mig nu. Okay. Jeg kan ikke se dig. Ja. Nej, der er piller sjovt ved mig. I sengen, i sengen. Åh nej, der er piller sjovt, de er på min dør. Unable to connect to world.
Yeah. Ikke overrasket, men stadigvæk irriterende. Ja. Okay, vil du have et billede? Yes. Jeg laver lige fuld armor, og så får du billedet. Jeg synes pistol lige så meget nice. Stonks. Mega stonks. Så når jeg har lige lavet rustning til mig selv. Det er min første rustning. Ja. Okay. Væk med den der, og den der, skal den der maner. Jeg har også lige lavet svær en ny iron pick. Okay. Jeg vil gerne have en der på stream. Så kan stream se at flik. Hvad er Warzone eller hvad? Ja. Jeg gider ikke spille Warzone endnu. Please. Nej, hvorfor vil du ikke spille Minecraft? Der er ikke lyst til lige nu. Okay, det kan vi godt, men jeg skal lige vise dig det her, fordi det er faktisk rigtig fedt. Okay. Så det går jeg i creative. Og ja. Du skal tænke på, det ene hul, der er i taget, det er på grund af det der, jeg skulle op. Okay. Jeg har ikke designet inde i nu. Oh, ja. Jeg har bare, som sagt, jeg har kun lige bygget det. Ja. Sådan der, nu er det blevet taget. Og jeg går ind og ser det til. Men det, jeg tror, du får at se, hvorfor jeg gerne vil have to etager. Ja. Hvis jeg går i creative, hvorfor du kan se det? Det er ikke for at bygge det, bare roligt. Mm-hmm. Okay.